Erkennen Sie mir? Okay. Jo, du warst ja dick, du, du Tisse. Oh, Kalle. Ein kahler Tisse. Oh. Ein kahler Nompo, oder so viel? Den kahler Nompo, oder? Oh. Ein paar Kühne. No. Paul, liegt denn so ein kahler Nompo, oder? Das ist ja ein Gerige. Ein kahler Nompo, oder? Was gebe ich dir gestern? Ja, Paul, liegt denn... Kepa Carlos. Hello. Bye, Kepa Carlos. Was ist du cute, Carlos? Kann ich gar nicht hören. Kann ich nicht hören? Ich habe allein mehr als nur so viel. Jetzt war es eine Latsche. Den er blevet glad for at være her, hva'? Nå, hvad er det sødt. Jeg tror, min mor er så lidt. Jeg tror også, mor er så... Ja, du er så sød. Prøv at lægge dig ned igen og kald på den, Sofie. Kald på den. Louis? Louis, kom her, Louis. Louis. Du er en cute hund. Du er en cute hund. Ja, du er... Han slikker dig i munden. Uff. Han kysser dig. Ej, jeg tror også, han kysser dig, Sofia. Det er altså sødt. Åh, han var cute. Han er cute. Ej, den gør ligesom Molly. Gør på dig. Kan du stine sådan, Molly? Den kysser dig også. Mor, hvad den gjorde på min hånd? Den gør sådan her. Det er så sødt. Den prøver at eje min hånd. Åh, hvor er det sødt. Skal den slet ikke have noget vand? Jeg har hældt noget vand op derovre, Sofia. Bag ved hundekorn. Nej. Jeg tror ikke, den gider. Der er stadigvæk vand. Ja. Jeg må lige mærke. Prøv at lægge den ned og kald på Louis. Louis. Så kommer den. Er den bare ikke ja. Bider den i det? Eller vil den bide håret? Prøv at lægge dig ned, jeg skal se, hvad den gør. Jeg skal se, hvad den gør, Sofia. Jeg vil lege med mig. Ja, prøv at lægge dig ned, skat. Bare lad den overfalde dig, det er sjovt. Det er sjovt at se. Thomas, jeg tror altså, at den der Louis kan mærke, at det er børn. Nu vil den lege med Sofia. Nå. Se, den slikker hende i hovedet. Prøv at lægge dig ned igen, og så prøv at kalde på Louis, så kommer den. Louis! Nej, du kommer til mig. Også Carla. Louis! Kom her, Louis! Nej, det var godt, så Malle. Jeg går og børste dine tænder, Malle. Sofia skal også ud. Ja, hun skal også ud til sag og tage nattøj på. Louis, den leger med. Louis. Er Louis ikke sød? Der var rødt, altså. Ja, men begge hun tissede. Ja, det var så flot. Men Malle, prøv at lægge dig ned, for Louis hopper op på dig og tager dit hår. Prøv at vise. Nej, Sofia, prøv at vise Malle, hvad du kan med Louis. Prøv ikke den her kæmpe, Louis. Skal du se, hvad den gør? Louis! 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 Den kommer nu. Skal du bare se, den går op i hendes hår? Skal du bare se? Se, den prøver at kysse på munden. Det er meget godt. Så læg den ned, Malle. Og så se kæmpe, Louis. Louis! Åh, der er ikke nogen, der kalder på dig, gør det. Åh, Carla. Louis! Den er bare så. Ej, nu er den træt. Den er gået selv. Yeah. Nå, det er også bare et lille barn. Ej, nu har den taget Carlas hundekå. Jeg tror, Carla siger. Kom, Louis. Carla siger egentlig ikke så meget mere. Sofia. Sofia er ikke så vild, vel? Sofia, stille og rulle, når der er en vand. Ja, jeg kigger. Ej, Thomas.
bider den der, eller smasker den der i øret. Ej, hvor er det cute. Den tror, den vil lege. Den prøver at slikke dig i munden. Det går for Louis. Ej, den er altså også cute. Du skal også have natta på, ikke? Jeg har. Ej, hvad laver den? Kan du gå ud til sig? Louis. Snuser du til at mage? Hvad er du sød? Nå, Louis. Pas lige på det glas vitrinskab bag ved Sofia, ikke hun falder ned i det. Læg dig ned, Malte. Det er sjovt. Det er så sjovt, når den kommer op i hovedet på dig. Louis, Louis. Kalle på Louis. Louis. Bare så sig, du er cute. Oh, du er cute. Du er cute. Er du cute? Er du cute? Er du cute? Men Carla vil altid komme, når man siger, du er cute. Er du cute? Er du cute? Er du cute? Louis. Louis går til at mage. Louis. Så lige om det går en runde ud i haven sidste gang med dem, så kan jeg lige prøve at vise de søde abonnenter, hvor søde de andre bliver mørkt ud i haven. Kom nu, Louis. Har I den bedre gået til mig? Ej, Louis, det må du ikke. Ej, Louis, mit nye tæppe. Nej, Louis, du er den lille frækart. Jeg ved, hvor vi skal sende regnen. Nej, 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 du må da ikke bide mormors tæppe, Louis. Nå, Louis. Jeg er der med at blive en dyr hund. Jeg bider bare Elvis ting i stikker. Nå, prøv at lægge dig ned, så kommer Louis. Louis. Så kalmer Louis. Louis. Nej, nej, ikke mormors tæppe, Louis. Kan på Louis. Louis, kom. Louis, kom. Louis. Nej. Louis. Ikke mammas tæppe. Nej, Louis. Louis. Louis, kom. Så kan på Carla. Carla. Nej, du må ikke tykke mit tæppe, Louis. Nå. Har du ikke taget mat til? Du må aldrig lige at tage natter på. Må behøver også. I kan også bare sove i undertøj. Det er jo lidt varmt faktisk at sove med nattøj, det, ikke? Du kan bare tage nakkjolen af derop. Ja, det vil jeg gerne. Au, Louis, au. Louis, Louis, Louis. Hvorfor sidder du og savler på din trøje her? Nej, ikke. Om, nu går jeg til at lufte dem en sidste gang, hundene. Så har jeg lige taget hundene med ud. Jeg skal lige vise jer, hvor søde de er sammen, inden det bliver mørkt. Kom. Og jeg tror også, de lærer hinanden. Louis tissede i hvert fald før. Og det gjorde Carla også. Ej, Louis, du skal da ikke spise græs. Nå. Kan. Nå. Hvor er I søde. Kom, Carla. Hvor er I søde. Hva? Så sød. Ja, du er så nuttet. Ja, du er så nuttet. Ja, det er du. Du er så nuttet, Louis. Ej, jeg tror, Louis prøver at bide Carla i halen. Ej, det kunne være synd, hvis de prøver at lege lidt sammen. Det er sjovt, at den løfter poten. Er det fordi, du er på opdagelse, du løfter poten? Er det fordi, du er aksom, eller hvad det hedder? Opmærksom? Hvad laver Carla derovre? Hvad laver Carla? Nå, nu tror jeg, hun løber efter Carla. Det er jo rigtig godt, hvis de kan blive venner og løbe sammen og lege. Det håber jeg faktisk. Jeg tror, at jeg bliver glad, når hun ser det. Så nu begynder Louis at slippe mig lidt og gerne vil lege. Hun er stadigvæk lidt utryg. Ja, mor er her. Eller mormor er her. Ja, mormor er her. Ikke? Hun passer på dig, til din mor kommer fra fødselsdag. Ikke? Ja, du er sød. Ej, du må ikke spise græs. Nej, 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 Louis, det må du ikke. Carla, kom. Kom så, Carla.
Ej, hun har taget en pind mod. Ej, se Carla, hun går helt amok nu. Jeg tror, hun gør sig lidt til for Louis. Gør du dig til for Louis? Hvad? Gør du dig til for Louis? Det ser sjovt. Se Carla, hun viser måske lige, at hun ikke kan fange hende. Jeg ved det ikke. Jeg tror, hun gør sig lidt til nu for Louis. Hun siger, prøv lige at se, hvad jeg kan. Hun driller Louis lidt nu. Jeg tror faktisk, det er ved at få en god leg. Ej, hvad er det sjovt at se. Nå, mormor er her. Mormor er her. Ja, mormor er her. Jeg tror, hun bliver lidt bange. Bliver hun lidt bange, Louis? Ha? Skal vi gå ind igen? Ja, vi går ind igen.